Vi har nu oplevet barnets vej fra vuggestuen til skolens mellemtrin. Forskerne har undervejs peget på, at børns læring handler om meget mere end traditionel undervisning og klassisk faglighed. Vi har spurgt tre forskere, hvad de mener om vores uddannelsessystem. Bedømt med den målestok, hvordan klarer vores unge mennesker sig, når de kommer ud til internationale uddannelsesinstitutioner, så må vi sige, at det går ganske godt. Det går faktisk rigtig godt. Det problem, vi har i Danmark, det er nede i bunden af skalaen. Op i toppen af skalaen, der går det fint. De børn, der selvfølgelig falder igennem mest oplagt, det er dem, der, om jeg så må sige, har svage spilleregler med hjemmefra. Den måde, vi har indrettet det på, gør, at vi skaber større social ulighed. Det er klart, at uddannelse er blevet en ny klasseskel i et dansk samfund, og et mere tydeligt klasseskel i et dansk samfund. Det er jo således i hvert fald i Danmark igennem de sidste 100 år, at vi har ment, at skolerne var en vigtig institution til at bryde det, vi kalder den negative sociale arv. Det vi kan se, det er, det er ikke lykkedes. Det er slet ikke lykkedes. De sociale forskelle er større, end de nogensinde har været. Og vi kan se det såvel i PISA-undersøgelser som andre steder, og vi kan også se senere ud på arbejdsmarkedet. Så her har vi tabt. Der er vi virkelig dårlige. Så hvis man sætter nogle mennesker ind i et uddannelsessystem, som garanterer, at de bliver fiaskoer, så skaber man altså øjeblikkeligt, nærmest fra første dag, dårlige liv for dem. Det kræver, at man har et uddannelsessystem, som er i stand til at håndtere en bredere gruppe af mennesker på nye måder og på andre måder, end det vi gør i dag. Ellers så taber vi omkring et sted mellem en femtedel og en fjerdedel af en ungdomsovergang. Og det har vi slet ikke råd til, men allerværst, det er helt moralsk uacceptabelt.